Hallo! Velkommen til vores show i dag, som vi kalder de snakkende æren. I dag skal vi snakke med nogle interessante folk, som vi så ikke kan snakke med alligevel, fordi de ringede ikke tilbage. Men i dag er der som altid mig, og så er der Lasse, og så er der hus. Ikke noget te. Og en computer. Og en computer med et soundboard på, så det skal nok blive sjovt. Så i dag har vi ikke så meget strøm på vores diktafon. Så hvis den går ud, vil det være lidt lort. Men ja, lad os gå i gang med podcasten. Nu snakker jeg som mig selv igen. Ja, okay. Jeg ligger den her ved min computer. Wait. This is a good podcast. Hey. Men som jeg alle ved, så er det her en god podcast. Hey. Men ja. So funny. Men sidste gang der prøvede vi på at lave en podcast, og jeg lægger den sådan her i stedet for. Som David ikke kunne finde ud af at holde sin Måske lægger vi den op som ekstra, vi ved det ikke. Det er for meget arbejde i det, fordi det er forskelligt. Klipper den ind i, så lige pludselig hører du lige pludselig mig, der bare skrider. Ej, men ja. Vi sad lige for at prøve at se, fordi hvis den... Der er ikke fuck Martini! Fuck Mohan G-streng! Machine Head. Der spiller ikke... Der skulle spille i KB-hallen i november, men ikke alligevel, for den er brændt ned. Fordi der nogen skulle stille noget lort hen med en halogenlamp. Idiot! Men come on. ja, vi prøvede på, fordi der er ikke så meget strøm på vores diktafoner, hvis så prøver vi lige at optage lidt og så slukke den, og den gemmer sig ikke. Så hvis jeg føler at nu har vi snakket nok lang tid, så stopper vi den, og så finder vi ud af hvad vi gør derfra. Og vi har et soundboard fra internet af, så nu vil jeg tage en random en der hedder Transformation. Du larmer da for meget. Transformation! Woo! Wally! Hey, der er Wally. Hey, Wally! Hvad så? Hey, where's Barry? Okay. Warcraft 2. Wow. One up. Punch! Den der skrig der har en god historie om. Pas lige på hvor du trykker, Lasse. Du kan lige pludselig komme til at gå ud af det. Where's Johnny? Okay. Det ligger i alfabetisk orden. Det fandt jeg kun først ud af her for nylig. Men det er Wilman Scream, det er... Det var først, var det med i en indianerfilm for lang tid siden. Og så over mange andre film, så har de så taget det, og så har de lagt ind i andre film. Så hvis du lytter godt efter nogle gange, Lasse. Der er i Star Wars, hvor der er en af de der stormtroopers, der falder ud og siger, det der scream, ikke? Og så er der... Spider-Pig. Så jeg ikke, hvorfor de synes, den er så god, en Spider-Pig. Spider-Pig. Does whatever Spider-Pig does. Ja, det er Darth Vader, det her. Og hvis der er nogen, der ser YouTube poop, så ved I alt for godt, hvad for nogle lyde man har her. Det er det family. Ooh, piece of candy. Piece of candy. It's over. Get det der. Over 9,000. You have one missed call. Hvorfor hedder det? What's that? Money. Okay, vi skal ikke kun sidde. No, money. Okay, lad os lige... Let's get serious. Let's get physical. Don't fucking touch me. I'm not gay like you. I'm not gay. I'm not gay like Thomas. I'm not gay. Hey. Thomas and Simon. Det er en retssag, man siger det. Objection! Men obducere, eller nej. Men ja, jeg ved godt, I har ventet. Hey, wait. Shit! Hvad fanden er der skriver til os? Han er der skrevet. Det er hende der pigen der igen, hende der. Fordi hun kunne virkelig godt lide os podcast, sådan noget. Ja, okay, det er fint. Ja, men jeg skal nok... Stop nu, stop! Stop! Men hun kunne virkelig godt lide vores podcast. When I bounce a message. Stop! Den er så god, når hun lyder. Like a boss! Leroy
changing game. Den er for dum. Hey, prøv lige at lave den igen. Okay, det er et podcast, folk kan ikke se, hvad du laver. Nej. Nej. Det gider ikke bare. That was my real gun. Bang! No. Oh shit! Holy shit. Johnny. Men det var, hvad er det nu? Hey Apple! Hey, Apple. Hey, Apple. Det var den anden, der var den Den der. er fucking irriterende, den der. Hey Apple! What? Hey Apple! What? Har du hørt den så? Yeah. What? Hvor har du hørt den her? Den er movie. What movie? Do a barrel roll. Ja, okay. Men Vi har ikke gjort tandlæg med, så det er sjovt. nej, det er det. Du! Lad os lige se, hvor meget strøm der er på den. Excellent. Hey, det er sgu da fra Simpson. Ja. Men nu skal du lukke øjnene. Punch! You can fuck off and you can fucking die. Lad mig lige se, om jeg kan finde her. Fuck off! Hey, we need to stop now. Ja, men det stopper der. Men jeg har faktisk en lille historie Hey! om vores gamle plejebarn. Det er godt det her. Nicky. Jeg kan mærke det. Han, der er jo sådan noget, der hedder, hvad nu det hedder, det man bruger til at syre græs, eller hvad fanden det nu hedder. Sprøjtegift. Ja, sprøjtegift, ja. Så havde jeg jo prøvet det, jeg vidste ikke, hvad det var. Så jeg prøvede lige at trykke en gang. Så min halvbror Nicky det så, gik han hen, og så stod han bare pumpet i flere minutter, så sprøjtede han det ud over hele vores græsplæne. Dagen efter, der var alt græsset bare væk. Og noget træet, det var også ætset. Det er nok ikke lige så godt. Nej, han er også kommet til at sprøjte det på muren. Nej. Det gjorde han bare ikke, mand. Gjorde du bare ikke. Det gjorde du bare ikke. Kugelubriller! Du bejler. Hey, jeg har min telefon med. Der skulle være en quote herinde, der sagde Tani. Tani. Tani Bunde. Fy for en skam. Du kan seriøst ikke tage din fucking form med igen. Nej, jeg ved ikke. Lasse, giv mig den fucking pistol, mand. Fuck off! Ja, let me kill him. Kill the fucking tree. That was good. Yeah, definitely, that was good. Den er død nu! Fuck, man. Those things don't die. Men lad os lige starte vores Windows 98 op. 95. Det tager mig tilbage, du ved. Det tager mig tilbage. What the fuck is that? Hey, Tony Bunde. Tani Bunde. Vi fandt lige en knap åbenbart. Der var lige en. Hvor? Knap 6. Hvor bryder de fast? Ej, vi må ikke bruge det der, for det er andet. Folk, de kan... Vi er nødt til at være lidt mere originale også. Ja. Okay, hvad skal vi snakke om i dag? Hvad skal vi snakke om? I har alle sammen ventet spændt på at høre os igen, og nu er vi her igen. Og vi er i live. Og vi skal jo huske at slå Marfrids show, så I må altså gerne give os nogle views. We need some fucking views. If we don't get any views... Hvor skal du med? Hey Tony, prøv lige. Tani, Tani. røven. Wow, sagde du lige det? Prøv ikke engang med vilje, det trykkede sig selv. Nej, hvor han ikke er Som knæt. Som knæt. Og så endelig ved. Men den er lige så arbejdsvillig, som 14-årig spejder. Det er transit. Lov til at gå med kniv endnu. Hey, full monty. Nå, det var ikke noget. Dræb ham nu. Du vil lige dræbe ham. Hey, wait. Han er død. Prøv at høre. Kugel. Løs glemmer farver. For satan, de kan lide. Hvor får de ud? Skal jeg så også have i røv? Du har kraftedeme med druk, Tony gerne vil give dig i røv. Kugelobriller. Kugelobriller. Der slog han lige vores show. Fuck him. Okay, Lasse, har du nogle historier? Har du nogle snak? Jeg har Kan du huske, der var i går, vi gik på stien? Nej, lad os vi går på stien om morgenen, fordi... Holy... Men vi går på stien om morgenen, der var en anden historie, du snakkede om. Var det ikke mig, der snakkede om det? Jo. Det var spejder. Nå, det var bare det podcast, der med at skyde dyr. Det skød...
Oh, nej! Don't! Tryk F11. Gå tilbage. Det kan jeg ikke. Jo. Nej. Fuck! Ja, så er det også fint. Kan vi... Nej, vent. Undskyld, vi har lidt... Du kan ikke fange nettet herovre. Yes, I can. Telefonnummer. I will find the net. Nu har slå på græs. Hvorfor gider det ikke? Lort. Ja, nu Vi må klare det uden. Vi skal ligge og varme os. No! Hvor skal vi varme os? Det ved jeg ikke. Har det koldt? Jeg får Skal jeg? Nej, du skal det! Nå, okay. Fuck sake, altså. Mig der står lige nu op. Vi står meget. Hvor går du nu hen? Hvor går du hen her? Nå, men ja, vi har ikke nogen roulade den her gang. Jeg ved godt, at I alle sammen siger, jamen jeres program er så meget bedre med roulade. Og jeg kom til at... vi havde det soundboard før. Hey, Lasse. Hey, hvor skal du hen? Hvorfor? Hey, slap af, mand. Jeg ved godt, det var ikke med vilje, at jeg kom til at trykke på det fucking soundboard, vel? Hey, suck a dick. Fuck you. Hey, slap kraftedeme af, mand. Det hvor kom det fra? det var noget med at tro på et eller andet. Jeg kom til at klikke væk på det soundboard. Men nej! Hey! Kan man ikke fucking nej, det kan man nemlig ikke. Diagnose. Det er derfor, jeg... Du må have en diagnose på vores fucking internetproblemer. Nu skal I give mig også mange views. Nu skal vi have rigtig mange views, fordi nu er vi... Get fucking connection. Kør igen. Sådan der. Se, nu virker det. Jo, snart. Nå, men hvad er det for nogle... Hvad skal vi til? Hvordan går det med dig, Lasse? Det går fint. Hey, vi har faktisk ikke Rasmus med i dag. Nej. Det lover vi ham. Ja, vi lovede ham ikke. Vi lovede ham næste gang. Fordi den dag, hvor vi skulle have taget podcast... Der blev det ikke til nogen podcast. Nej. Det blev måske til en ekstra, hvis vi får 100 views på den her inden for 10 minutter, så kan det være. Nej. Hvis vi får en masse views, så kan det være, at vi laver vi simpelthen sætter en ekstra. Jeg siger... Men en dag, I ved jo, så kan I lige så godt få at vide, at jeg godt kan shuffle sådan nogenlunde. Så nu skal Lasse lige date... Nej, fordi vi skal slå Marfris show. Og det kan I prøve at gå ind og kigge, hvordan de shuffle. Det skal jeg slå med TikTok. Man kan ikke engang... De har så lidt views, man kan ikke engang finde det på YouTube. Okay, jeg skal passe på, hvad jeg siger. Min kæreste er... Du ved godt, at du ved godt, hvor mange views de har, ikke? De har lidt over 500. Seriously? Nej, jeg ved det ikke. Ellers så var det fordi, de er piger, og så kan folk godt lide, det er ligesom sådan nogle piger, der stod og pruttede ind i kameraet. De fik sgu da op pisse mange views, fordi de prøvede deres røv. Du kan godt finde det, det er bare... Fordi de prøvede deres røv lige op i kameraet. Ja, det er net, hun har også fået taget jomfrustjern. Nej, det tror jeg altså ikke. Det er nu, du har gjort det. Nej, ikke. Nej. Fuck you! Okay, hvor kom på? Jeg tuder. Man så har vi egentlig kørt. Allerede 14 minutter på det. Tiden går rigtig hurtigt. Vi får vi. Seriøst? Ja, 14 minutter har vi snakket. Men hvorfor har vi ikke en siger? Ja. Hvad du så kigger? Nå, Marfro show. Men Marfro show, det er jo også et video. Det er lidt ligesom en videopodcast. Derfor er det ikke nogen podcast. Det er mere et show. Fuck! Hvorfor er jeg så dum? Seriøst? Og der har vi. Boom! Hej, og velkommen til Marfro og 2000. Fuck, men det lyder ligesom os. Se 76 mig views, ikke? Så prøv at se, hvis jeg lige finder den, hvor de shuffler. Der. Har du givet mig faktisk? 23 views. Og vi har ikke mere. Jeg kan ikke engang finde Snak Næren.
Det er fordi, jeg stavede det forkert. Ja. Jeg skal nok stave det rigtigt næste gang. Vi skal også nok finde baggrundsbilledet, vi er bare roligt. Ja. Det er fordi, de har video. Måske skulle være... Nej. Vi laver podcast er det vi går ind for. Podcast det vi kan lide. Men vi glemmer at sige datoen, ligesom vi gør. Hej, velkommen til Marfrids show. Klokken... Nej. Jeg skal lade først på. Jeg vil ikke på nogen måde svine Marfrids show til. Jeg siger, det er et godt show og sådan noget. Vi er bare sat os mål, vi vil have flere views end dem, okay? Jeg kan slet ikke finde det. Og Lasse, forresten din YouTube-profil, ikke? Vi er nødt til at lige shine den lidt op. Den er ikke så lækker, okay? Den skal have lidt mere glamour. Vi skal have et logo. I found it! Hvis der er nogen, der kan 12 vibes. Det er fordi, du har lavet mellemrum. Hvad mener Det var så lort podcast. But, yeah. Podcast, ja. Men, det er svært. Yeah. Det er svært, men vi har lavet noget sjovt i dag, er det ikke, Lasse? Nå, vi har sat dioder op. Ja, vi har sat dioder til anlægget. Men så er dumme lærere. Der kommer jo 2 andre fucking elever herude. Så har de bare lavet et perfekt rum med gulvtæpper og alt det, vi gerne vil have. Sur, mand. Fuck, de er dumme, mand. Jeg kunne bare sparke sådan et eller andet. Ja, jeg kunne bare sparke fucking hårdt, mand. Sådan der. Fuck you, mand. Så kunne jeg bare gå ud af døren sådan her. Og så kunne jeg smække den her. Og så kunne jeg gå herud. Så kunne jeg stå og råbe. Jeg vil bare have gulvtæpper. Hvor kom den fra? Hallo Dan, vi kan faktisk godt lave gulvtæpper. Der ligger noget gulvtæpper og rum på. Men ja, men og dumme Gitte! Hey, ro. Nej, hun er faktisk sød nok. Hallo, hvis hun får os til at få views, så... Men hey, altså men så vores skolelærer, Søren. Ja, han er dejlig. Ja, hvad skal du nu? Vores skolelærer, Søren, han har givet os... Hvad laver du? Står ånder inde på ruden. Ej, hvad laver du? Jeg kan ikke lide, at du skruer D plus L. Lasse, jeg kan godt lide det som... Jeg kan godt lide det som ven, Lasse, men... Prøv lige se. Hvad? Nej! Ej, jeg kan godt bruge den der nej lige nu. Ej, ikke Lonnie. Jeg kan bare slet ikke kigge på D plus L mere for at få en ud. Hey, pas på, du kan til at slukke det. Uden at komme til at tænke på... Hey. Now. Hvad er 25? Hvad er 25? Men jeg kan ikke kigge på noget hjerte, hvor der står D plus L mere, fordi så kommer jeg til at tænke på dig. David plus Lasse. Det er fucking min arm, mand. Hallo, fuck, mand. Der er fucking dyr herinde, mand. Vi skal kraftedeme med Hey, det er for helvede. Drik den. Der er fucking herinde. My foot. Shit. Undskyld. Call an ambulance. Shit. Nu må power my phone. Fuck. Vi går bare videre. Jeg kunne ikke lade være, at jeg er nødt til at skyde den her ting. Nå. Men hey, altså, vi skal nok klare os. Vi skal nok lave en podcast. Vi ved ikke. Vi laver sådan mere eller mindre en podcast, når vi har brug for at lave en podcast. Så vi laver en podcast. Slap af! Okay. Men vi laver en podcast, når vi sådan har brug for at lave en podcast. Når vi kan lave en podcast. Fordi der er visse cirkumstancer, som jeg også vil finde ud af, hvis I hører den podcast, som der ikke gik så godt, hvor vi blev pisse på hinanden, som vi ikke ved, om vi skal lægge op. Men det ligger måske op. Nogle gange så kan vi ikke lave en podcast. Vi kan ikke lave en podcast hver uge, for vi er lidt dårlige til. Og nogle gange så kan vi ikke. Nogle gange så har jeg glemt en så godt ud der. Nogle gange så glemmer jeg saxofon. Og... Det er godt ud. Ja, det ser bare sejt ud. Men nu kan jeg så ikke bare fortælle, hvad du laver, fordi det vil være sådan en ikke så god idé. Men men vi laver en podcast, man føler, vi skal nok lave en podcast, hvis vi ikke laver en podcast, så prøver vi det. Lige nu snakker jeg meget hurtigt, men hey, det er svært at fylde ud et show, hvor at timeren den går lidt slow.
Og vent lidt, prøv lige vent lidt, jeg skal lige noget. Hey. Jeg skal kraftedeme ikke stå herude og onanere, mand. Skal du også lige prøve? Get the fuck out of here. Men egentlig kunne du sige, nå hold nu kæft, mand. Kom her, ikke de dumme skide. Står du bare derude, mand. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker for dig. Det der emblad der, det skal vist konfiskeres, tror jeg. Vi kunne bare bruge den der soundboard. Men, altså, Ja. som jeg alle ved, så... Ikke tryk, ikke hallo. Vi skal altid huske at sige farvel. Ja, men altså... Hvad er klokken? Altså, sidst... Men... Hvad fanden er det nu? Men altså... Ja, sidste gang der kom vi jo lidt op og diskuterede, der er 2 streger på nu. Hvad? Der er 2 streger på. Det er sjovt, den første, da vi startede den for lige at høre det der, hvor vi blev sur på. Ja. Der gik med på en streg. Jamen nu den lader op, når vi snakker. Power. Men det her, det var så den... hvad fanden er det nu? Det er Den 2. november 2011 kl. 14.23. kan I også se, hvornår vi er uploadet? Ja, det kan I også se, ja. Nej, fordi vi ved ikke nu. Måske uploade Men nu. hygge jer alle sammen. Ha' det godt. Ha' det godt alle sammen. Giv os nogle views, subscribe på os, og ikke tage dig af, at Lasses profil er den, vi bruger til. Nej. Jeg er der også. Ja, Jeg er okay. centreret. Vi ses, ikke også? Må jeg Hygge jer. lige blive sur? Ja. Lasse, nu står du kraftedeme med at være sådan fucking Hvad fanden har jeg gjort? Det er dig, der ikke kan holde dine fucking aftaler, Nå, mand. røven! Det er recreation of the angry scene. Nej, jeg gider ikke. Hey, nu Du skal kraftedeme holde dine aftaler, ikke også? Jeg er fucking... Jeg gider det. Ja, det går det, altså. Fucking asshole, he is. Og nu kigger han så.